Det var så dejligt, det går vejr. Det er rigtig kan være ude. Ikke bare lidt. Men man skal godt nok holde øje med de banditter. De er hurtigt væk. Der. Ja, I er dygtige! Ja, I er dygtige! Dygtige! Kammeren og morkælder! Ja, det er kammeren og morkælder! I er så dygtige! I er så dygtige! Ja! Ja, det er dygtigt. Ja, det er dygtigt. Ja. Nu kommer de alle sammen.
Dick dir. Dick dir. Dick dir. Dick dir, Mord. Godmorgen alle sammen. Jeg håber, at Sofus og Lærke har sovet godt i nat. Det har de andre. Og vi har sovet længe. Klokken var 7:30. Vi plejer at stå op klokken 6. Så det var nok enten Sofus eller Lærke, der larmede om morgenen. Så dem her, de her fire. Jeg kan godt sove længe. Det er dejligt. Ja, I har været så dygtige. Ja, I har været så dygtige. Is that Phoenix?